Goddag. I dag. I dag. Igen. Det var musik. I dag skal vi spille lidt mere. Friends. Ja, den samme dag. Meget fint. Meget fint. Ja. Lad os bare trykke. En til til. Tag vennerne med. Og nu tager vi sådan gamle med det. Ja, jeg har vundet at fortælle mig. Jeg har fået det her siden sidst. Så har han fortælle mig. Hvad er det ikke? Okay, men her. Vi skal spille lidt mere. Og tonight. Det bliver meget sjovt. Det bliver virkelig sjovt. Det er chancen. Det er så sådan en, så kommer han sådan lidt over. Ja. Goddag. Mit navn er Abel Gale. Nå, lad os se. Nu dør han der. Ej. Nej. Du skal dø. Jeg vil lave mere stort rækker. Wow. Jeg fik bare kug. Gå med dig. Gå. Hvorfor bare lige? Hvorfor ikke stumpe jer? Gå. Nu er de allerede mest rådet. Spørg bare lige. Hvor er den her? Men ja, jeg har lige at se en tidligere video, og den har jeg også lagt ud nu. Ja. Og I kan se nogle ændringer. Lige kunne se den zombatar der oppe i højre hjørne. Så er det fordi, jeg har lavet en zombatar. Det er det, så vi lige snakkede om i sidste episode i går. Episode, ikke? Bane. Bane, ja. Yes, jeg fik den. Ja. Ja. Den. Så vi snakkede om sidste episode. Ja. Det er spændende. Der har den bedre lille. Og jeg kom en historie, hvorfor jeg havde det. Jeg får tjomperen i det her. Den kan simpelthen have i vinter. Første gang, jeg fik den, jeg tænkte. Rød. Her er meget rød. Sådan så god. Han er bedst. Han er bedst planen med.
Ah, nej, det var det ikke. Det var en dårlig plan, han meldte. Jeg brugte den i første gang, og så fik jeg brugt den den anden gang. Det brugte jeg slet ikke. Jeg havde været tæt på at bruge den. Åh, ja. Det var sgu ikke så godt. Det var ikke, fordi jeg havde den. Hvem ved, måske havde jeg den ikke. Ja. Skriv i kommentaren, hvorfor en... Og skriv i kommentaren, hvorfor en plante I mest hader. Hvorfor en I mest elsker. Skriv det ned i kommentaren. Altså, kun hvis I spiller. Nej, ikke kun hvis I spiller. Også hvis I ser videoer. Så skriv ned i kommentaren. Hvorfor en der er jeres yndlingsplante. Og skovlen til os her. Skovlen til os her. Ganske. Så vil vi sætte sådan en der. Ved du, hvad den hedder? Jeg skal bare søge på min kanal, så du finder den. Ja, den. Jeg skal bare gøre selv meget lyd på, ellers så kan jeg ikke. Du kan da ikke nemme. Det er mig, hvor kommer. Her. Start order is the goodest. The saddest and gooder. Dun dun. It's gonna be a little closer. Ding. Ding. Oh, no, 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 no. Det er langt, det er langt ud. Det er lige koncentreret mig om den. Det er jo meget væk. Men jeg har også blivet. Jeg har kun taget på mig. Men ja, du kan også huske at like og subscribe, så er jeg glad. Og jeg bliver endnu gladere, hvis jeg også gør det på Funny Gaming. Fordi han, det går ikke så godt med ham at filme, fordi han har bare filmet mig. Og det gik ikke så godt. Så skete det. Yes. Så skete det. Hvad er det? Ej, det er ikke. Så skal man da sådan lige ud. Det var noget skete. Skete det overhovedet nu. Hvad er det? Er det gjort? Nej. Jo, det gør. Så lige nej til den danske.
Åh oh, ja, det er, at... At du... Han filmede... Men... Så var det simpelthen ikke plads på hans kanal. Og jeg... Det var meget, meget skuffet over... Alt. Se, lige der, han er kun til. Lige se. Hvad? Hvad? Skuffet over. Jeg kan lige så lave, når jeg fandt den her. Altså, er det noget, du har hørt i den her video? Okay, jeg fik den, jeg aldrig kom til at bruge. Jeg spiser zombier helt. Ja, det gør det sig. Tygger i 3 år. Hvorfor skal jeg spise så meget? Han betaler værd, det var. Det er en efter at spise min hjerne. Nej, det er ikke den. Det er en delvin. Og du findes på meget tid. Altså den der. De har spist min hjerne, og jeg hedder du findes på meget tid. Også mine gæmme. Jeg havde nogen gennem næste. Mest. Ja. Stille. Hvorfor kommer jeg helt til, når vi har deres sidste video? Hvorfor gør jeg det? Jeg gør det igen. Igen. Hvor skulle jeg ikke spise så meget lige nu? Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Har jeg spist det lige, jeg skal sige? Det er godt nok. Jeg fik sådan ikke meget yoghurt til morgen, når jeg sagde det nok. Ja, det er nok. Rejting! Sol, sol. Skin på mig. Skue, skue, gå din vej. Tag med fingre, tag med fingre. Hvor er du? Hånden rykker vandet. Hånden rykker vandet. Jamaica, Jamaica, Jamaica. Ting ling let up, ting so fat up, be really really bubby bumble. Hi, so skin for my skin, go my day. Jeg hæver dig. Du fører til mit kæste skud. Skid med en shotgun op på dig, man. Gå med skud. Men sky, sky, kom dog her. Sol, sol, kom dog her. Dig har jeg i hvert fald brug for. Action power. Jeg kunne på. Nu kom du og lader. Ups. Hed op. Tak, donkey shot. Donkey in the sky. Ja. Hvorfor kom jeg sådan til dig? Jeg skal nå, jeg vil det. Nej, ikke. Du kan tage nå. Du kan gå om til dig. Den der, nu er den der. Den der. Action power. Jeg sagde det lige præcis, der var den på hovedet. Hvad? Ja. Er det stadig ved at se videoen? Hey, har du liket den? Ja, så er det fedt. Ja.
Oh, nu kører jeg til på mit ben. Ups, jeg er til at ramme et pindeskab. Hvorfor ligger det egentlig under på jer? Ej, hvad tror jeg, han er gode tønder? Hvis I ikke kan se det. Og der har blivet simpelthen den sidste bane. Åh ja, jeg fik almindeligt. Nice. Det fik jeg også på. Ja, det er det glat? Er det der? Jeg tager 84. Men så tager jeg 84. Ja, jeg er det glat. Okay. Nu skal vi skrive den der ud og den der. Den der, den der. Den der skrive den der. Ret. Jeg får også sikkert sådan en sted, hvor det står. Vil du komme over til frokost? Det er det til. Nej tak, det gør kun lidt i dag. Ikke i dag, tak, men i morgen. Det er fint. Ja, jeg går da min hjerne spist. Så går bare lidt mindre klog. Jeg er for klog. Jeg går ondt i hjernen. Jeg får ikke til hjernen, folks. Nej. Jeg er så træt. Det er lang tid siden jeg stod op. Men jeg kan ikke sige så meget. Jeg begyndte på at stige. Jeg trækker ikke vejret derfor. Jeg trækker vejret i næsten kun. Hvis I kan høre det, så kan I lige høre sådan en lille glipper. Kan I lige høre det? Lige høre sådan en lille ding. Skal lige op der. Der er det. Ja. Jeg er stadig ikke målet på. Der. Det er stadig sindssygt højt. Så vi får det du. Så. Det er fint. Så er det nu, jeg finder ud af, at det er højere end før. Ellers tit. Jeg var glad, hvis jeg havde det der torskud lige nu. Så det var sådan sådan. Oh, nej, nej, nej. Gå ikke med dig. Fuck you. Fuck you. Gå ikke med dig. Gå ikke med dig. Gå ikke med dig. Jeg havde dig. Det er du ret af, faktisk. Jeg kunne, jeg kunne tage mig tommelfører, så. Brum. Forresten, hvis jeg sagde lidt tydeligere i den her video, at jeg skulle skrive ned i kommentarerne, hvorfor en der er sundhedsbillet. Hvorfor skete det der? Hvorfor en der var sundhedsbillet? Og ja, I skal gerne spørge om, hvorfor en der er jeres haveplante også. Men det er tømperen, så det
så bare lige være pisse dårlig, og det er jeg også udlænding, så får jeg lidt job. Men jumperen er okay. Den er okay. Okay. Den er bare lidt... Du går i sind så lang tid, okay, mand. Du går i 300 år. Det er som jeg har fået en Gatling pige, og så har jeg nogle folkehænder. Det er jeg har fået en jeg kommer også til at lave en askmis. Nej, men det. Kommer til, hvor jeg sidder i en dejlig varm sol. I Minecraft. Jeg tror lige, det var det kommer lige til nu. Nej, det går meget godt. Nej, det går meget godt. Hallo. Hvor ser du? Piu, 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 piu. Ja, den koster 200. Det koster det dobbelte af en bare almindelig fisker. Vi skal bare have en plakstol, et par skatte og en billig reol. Så vi har den der for den kæse. Og det er ligesom frisk kartoffel. Kommenter og like videoen og subscribe, så man kan blive sindssygt glad. Jeg elsker at sidde der og læse kommentarer, hvad jeg skriver i min video. Jeg har også prøvet sammen med Chris, han synes det er sindssygt godt. Chris, det er fundet igen. Ja. Så er det bare, at vi lige får lidt af min... De kan lige få lidt af deres egen medicin. Ah, nej, det ikke. Ej! Ej! Så er det bare. Det er bare, okay. Hej. Vi vil gerne have frokost med dig og alt ud kæmpe dit hus. Hilsen zombierne. Nej, hvor er det det venlige? De har skrevet hilsen zombierne. De har skrevet hilsen. Nå, sødt. Nå. Lad os se, hvad der sker ved min frugt. Nej, der er mange. Der er lidt mange. Get about that. Potato mine. Can you shut it? Trumbo. Let me know again. Yeah, I don't know again. Because I hate them. I hate them. Du er ikke mig, vel? Ej, det er ikke nok. Ja, ja. Arme nok. Ej, hæt jo. What the fuck? I'm shitting bricks. Vi skal bare have en kraftstol, der kan skabe jer en bilrejl. Gå med. Vi kan lige få spis. Ja, det er også en af de ting, der er dårlige ved sådan en jumper.
food. Yes, går det godt. Men bare see you later.